Yes, sådan. Jeg bliver nødt til at komme i gang med at uploade nu. Optaget 20 minutter, fordi pludselig det her kamera, så tør det strøm. Vi har fløjet 1300 km. Og så 1900 km tilbage. Det er så også over 2 timer 20 minutter. Så. Vi er oppe i Afghanistan eller sådan noget, vi er ikke pænt langt væk nu. Så kan vi finde ud af, hvor vi er henne. Men jeg tror, vi mister radarforbindelsen. Vi er oppe i Turkmenistan deroppe. Det er det der Kaspiske Hav der. Turkmenistan. Vi har fløjet over Iran. Iran her. Så er vi faktisk ved at forlade Iran, Turkmenistan. Op i Uzbekistan. Ligner faktisk noget ørken, vi skal igennem. Kæmpe ørken. Så det bliver sådan noget flat, og jeg tror vi mister forbindelsen til flyet om lidt. Men jeg er nødt til at sidde deroppe. Jeg er nødt til at sidde og komme i gang med at oplukke det der. Så hvis man zoomer op for meget ud, kan man ikke se noget. Hvis man zoomer op, jeg tror lige zoome et hak mere ind. Zoome endnu et hak ind. Der er marker dernede. Men det er svært at se, fordi det er sådan noget brugt noget. Lad bare være der, nu til at komme i gang. Det tager også lang tid at sidde og klippe.
det væk. Jeg kom kortet væk. Nej, det der er min aftensmad video og sådan noget, det ligger måske på det her kort her. Så nu er bare, må jeg starte med at uploade denne. Jeg ved ikke hvad der er sket, jeg er træt, det er sådan nogle mærkelige ting, når jeg er træt og så på. Så sker der sådan nogle mærkelige ting. Jeg ved ikke hvad der er, jeg er måske slettet også, jeg ved ikke hvad jeg sidder og laver, når jeg er træt og noget.